Skærproduktsbeviset i rummet. Her har vi fået givet, at jeg har to vektorer, og der er henholdsvis vektor A og vektor B, som har koordinaterne A1 og B1 og så videre. Herudfra skal vi også antage, at koordinaterne er forskellige fra 0, altså det vil sige, at de ikke er lige med 0. Og så skal vi også antage, at de ikke er parallelle, de to vektorer, så det kommer til at danne en trekant. Ligesom hernede. Her er sætningen, vi gerne vil bevise, og til at starte med, så kan vi se, at den her del af beviset, den ligner meget noget, som indgår i kosinusrelationen. Så vi skriver den op, hvor vi så isolerer den her del af trekanten. Det er så den her side i enden er lige med henholdsvis A-vektor i anden plus B-vektoren i anden, altså længderne selvfølgelig, minus 2 gange de to længder, og så gange kosinus til vinklen imellem de to vektorer. Så kan vi også se ud fra vores sætning her, at der indgår en masse koordinater i sætningen. Så vi omskriver de her tre længder her om til koordinaterne. Og det gør vi ved, at hvis nu tænker på, hvordan man finder længden af en vektor, så er det jo, nu tager vi bare lige en helt tilfældig vektor. Så for at finde længden, så skal man tage det ene koordinat i anden, plus det andet koordinat i anden, og så plus det tredje koordinat i anden, skriver tredje, i anden, med en kvadrat udenover, men ja, så det skriver vi jo. Det vi så har gjort nu, det er, at vi har selvfølgelig lavet dem om til koordinater, det her længder her. Men der er jo ikke nogen kvadrat ud over. Det er simpelthen fordi, at kvadratrøden, den ville have gået ud med det her i anden her. Så ja, det regner lidt imod hinanden. Det samme vil det gøre ved de her to vektorer. Så derfor har vi fjernet kvadratrøden og for at gøre lidt mere sandt. Det vi så gør nu, det er, at vi regner de her parenteser ud her. Og ja, det går i gang. Og så her skal vi selvfølgelig huske, at der også kommer et dobbeltblok ud af den her udregning. Det er så de tre parenteser, og resten her af ligningen, den er vi bare stå til nu. Næste vi gør, der er vi kan se, det er, at den her, den går igen på begge sider, og det gør den her, og det gør så videre. Det gør alle de her koordinater undtagen for dobbeltblokket. Så den fjerner vi fuldstændig og smider minus 2 uden for en parentes, for at gøre det lidt mere simpelt.
Men vi skal huske, vi har stadigvæk den her del tilbage fra sætningen før, så nu kan jeg også se, nu er vi næsten ved at være færdige med beviset. Det eneste vi mangler, det er at fjerne de her to her. Så. Sådan her. Så kan jeg se, at beviset nu er bevist.